Det er et godt spørgsmål. Det er fandme et godt spørgsmål. Fordi det er spændende. Jeg har altid godt kunne lide matematik. Man kan ændre fremtiden og være med til at få os i den bæredygtige retning. Jeg vil gerne bygge et Iron Man suit. Løse problemer og udfordringer og være kreativ. Jeg synes også, at det er fedt at kunne koble teori og praksis sammen. Forskellige hverdag, forskellige opgaver. Og det der med at sådan skulle løse virkelige problemer, det synes jeg er fedt.